Luffe? Angående fjernsynet, ikke? Skal I være med, at det gamle lort, det gik i stykker? Det her, det er meget billigere. Så for satan, så er det straffe. Luffe, jeg har faktisk bestilt en ny fladskærm. En ny fladskærm? Åh! Luffe, for helvede, han er nu sur humør, du er mig. Stine sparker væk, de er 3-2. Nå, er det ikke bedre? For helvede, jeg ikke sætte dig så hårdt, når jeg har ondt i dalerne. Subscribe og like for mere content. Tak. Hej, jeg hedder Philip, og jeg er træner her i The St. Diamond Polo Club. Vi får en masse sponsorstøtte fra nogle store multinationale selskaber. Ikke sådan nogle småselskaber som OK fra Danmark. Det er da dejligt med sponsorstøtte, men det giver os lidt udfordringer i hverdagen. Kommer med penge hele tiden, og det er svært. Penge, diamanter. Vi bøvler lidt med. Det er fuldstændig umuligt forhold at træne under. Er vi klar os? Hej. Jeg hedder Nej Nej, og det her er min restaurant, Happy Dolphin. Vi har 24 timers åben, altid døgnet rundt. Også til jul og imellem rigtig godt nytår. I min restaurant, god service koster gratis. Også hvis du har et lille problem, vi hjælper dig lynhurtigt. Og det er hele tiden altid 24 timer i døgnet rundt. Uje i køkken, gong gong, arbejder. Han aldrig sover. Han kun laver dejlig killing i grej til dig. Og det er hele tiden altid 24 timer i døgnet rundt. Det der, det er jeg altså ikke tilfreds med. Men det er jo nyt. Altså, jeg kan jo ikke stille noget på det. Jo. Nå, det der. Det er fordi huset er skævt. Er huset skævt? Ja. Altså, det skulle jo også have været mahoni. Det bliver mahoni med tiden. Hej, jeg hedder Jim. Jeg er 38 år. Jeg elsker at spille ishockey. Jim, så er det tid. Vi kunne da godt bruge mere end 2 skridtbeskyttere i klubben. Ah, pis os. Det giver desværre nogle problemer. Også i hverdagen. Nu har jeg sagt det 1000 gange. Nu kommer jeg altså af den knallert. Kom ud! Gæng ud! Men kampgejsten! Det er der ikke nogen, der kan tage fra os. Hvad er det? Ja, jeg har fået den med trækår. Hvad for noget? Med trækår. Til når vi skal ned over grænser hen, bajer og bum. Kom nu, det bliver så glad. Nogen siger, det kan være svært at passe parforhold, når man får børn. Men sådan synes jeg faktisk ikke, vi har det vel, Per. Oh, nej. Vi elsker stadig hinanden, ikke? Jo, flere gange om ugen faktisk. Og resten klarer Bilka jo. Så jeg synes, det gode ved Bilka, det er, at de har alt, hvad man skal bruge. Altså lige fra kondomer til computer. Ja, og vi har så mest købt computer. Hej, jeg hedder Arne. Jeg er spillende træner i vores lille fodboldklub. I moderne fodbold, der skal man kunne træne hele året rundt. Men sådan en kunststofbane, den koster jo kassen. Men vi var heldige. Torben sponsorerede nogle fine tæpperester til os. Man kan godt blive lidt statisk elektrisk. Men det synes jeg ikke er noget problem. Der er stød os! Hvor er Lasse? Han støder til senere. Efter vi har fået sponsoreret den nye bane, så har vi vundet alt. God kamp. Nej. Kom nu. Så nu lader vi bare op til næste kamp. Tag det lettere. Hej, tag det lettere. Ja. Så ser fads. Nej. Skal han tage det lettere? Ja, røvne ind og levne, som man siger. Han er en sjov. Hej, tag det lettere. Fru Bransen, din vidunderlige kvinde, ja. Hej, tag det lettere. Jamen, tag det lettere. Lad os gå omgå. Hej, tag det lettere. Ja, så bare lige en. Hej, tag det lettere. Hej, tag det lettere. Nye rejsende. Hej, billetter. Jeg kan ikke glemme flere ned.
løber fra Malle. Jeg kommer til en tur. Men det er jeg, Tjerke. Og skud. Kunne man ikke komme mig som stor målmand? Ja, men jeg er flyvende målmand. Det er da Tjekko, der er for dum. Han spiller ikke engang i Superligaen af jer. Jeg gider ikke, hvis du skal dyre. Lort, jeg skal også have matematik. Ej, så er det totalt unfair hold. Så vil vi i Romdal. Nej, I kan få Martin. Vi gider ikke have ham mere. Sidste mål! Goddag, jeg hedder Bjørn. Jeg er træner for en brydeklub. Kom nu, kom nu. Det er sådan her. Så havde vi den der frostskade tilbage i 16. Så vi kommer ikke lige i bad efter træning. Vi lugter lidt. Hej, Bjørn! Det giver lidt udfordringer i hverdagen. Spørgsmål? Men. Det har også en masse fordele. Kom nu, ja! Så tænker I jo nok, hvorfor bad jeg ikke bare derhjemme? De bruser, de er også gået i stykker. Hej, Luffe! Goddag, Janne. Gæt, hvem der lige har bestilt en ny flaske af Felicia. Det troede jeg ikke, du ville bruge penge på lige nu. Ah, det er ikke noget problem, Janne. Den koster ikke mere end en tur i biffen om måneden, så kan vi rigtig hygge os, ikke også? Det er du forgæler mig. Hvad var det der? Hvad? For noget, Janne. Det er, kan du huske dengang, jeg har fået lovet dig aldrig at købe en hund? Du har ikke købt en, Janne. Janne. Tada! Han hedder Thomas, og han kører slet ikke, Janne. Vel, Thomas? Nå, det må være Peter. Tillykke med jeres nye hjem. Ja, tak. Helt sikkert. Og husk, vi sælger ikke hus, vi sælger tillid. Mm-hmm, hejsa. Ja, jeg bliver nok lige nødt til at bede dig om at stoppe med at tale der engang. Hej. Jeg hedder Martin, og jeg er talsmand for Bomæ. Okay. Og vi er sat i verden for at hjælpe sådan nogen som... Carl. Carl! Med at købe bolig. Selvom han reelt set ikke vil en skide boligmarked. Bomæ? Ja, Bomæ. Det lyder måske som et lidt pusseløjligt navn, men... det er det faktisk ikke. Prøv at se her. Bolig. Mæler. Bomæ. Du skulle måske lige have brugt 2 minutter mere på det navn der. Jeg forstår det ikke. Jeg er forvirret, tænker du. Hvad fanden er det for noget? En bolighandel i dag. En bolighandel i dag ser typisk sådan her ud. Sælger har en rådgiver. Køber! Har ingen. Bomé er købers rådgiver, der hjælper ham hele vejen igennem boligkøbet. Ham der, han er sgu da alt for gøjlet til, at han nogensinde skal hjælpe mig med mit boligkøb. Ja, du har fuldstændig ret. Jeg er måske lidt for København og smart, ikke? Nogen vil sige, at jeg er for smuk en mand, til man overhovedet kan tage det alvorligt, ikke? Men altså, hey, jeg er også bare talsmand i den her reklamefilm, ikke? Jeg fatter ikke en skid. Prøv at spørge mig, hvad en bidragssats er. Hvad er det? Jeg ved ikke. Du skal virkelig spørge dem her. Det her er Bomæs faktiske rådgiver, og de har tilsammen 89 års erfaring. Og de vil arbejde røven ud af deres bukser for at indfri dine boligdrømme. Helt sikkert. Stadig ikke overbevist. Så tager boligkøbertesten og ser, om Bomæ alligevel ikke kan hjælpe. Men det er for sent med det flag der. Hvad satan? Hvad? Hvad er det? Hold lige op, Karla. Hvad er det? Hvad er det her? Det er bare en lille batteri. Et batteri? I skraldespanden? Altså, jeg troede, vi sad og hyggede os. Så går du og smider batterier i skraldespanden bag min ryg. Altså, skal du fuck med mit grundvand? Skal du fuck med mit grundvand, Klaas? Helt ærligt, Klaas. Batterier i skraldespanden ødelægger den gode stemning og fucker med grundvandet. Kom bare du! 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 Hej, jeg vil gerne se på en Opel. En Opel? Ja, en Opel. Mener du det? Ja, det mener jeg. Jamen, selvfølgelig. Kom med den her vej. Fedt. Så er det bare lige herude. Mange tak skal du have. Så lidt. Hallo? Hallo? Vi har bedt en ægte kødelsker om at prøve smage tulip pålæg og roast beef. Er det mig nu? Ja, så siger du bare, hvordan du synes, det smager. Jamen, jeg synes, det smager. Nu er der altså en rød lampe, der blinker på kameraet. Skal den gøre det? Ja, det skal. Nå, okay.
Jamen, jeg synes, det smager dejligt. Skal jeg egentlig kigge på dig, eller skal jeg kigge ind i kameraet? Bare på mig. Bare på mig. Eller på dig selvfølgelig, ikke? Ja. Nu har jeg simpelthen tænkt, hvad du spurgte om. Kan du ikke lige spørge mig igen? Kan du smage det tykkere skiver? Ja, jeg synes, det smager dejligt. Så nu kigger jeg lige ind i kameraet. Så kan man ikke bruge det jo. Sejse.